holdet.dk. Der har været lidt pause i holdet.dk og så videre, så videre. Jeg ligger faktisk, på jeg ligger faktisk i den liga her, på så der har været lidt pause i holdet.dk, fordi jeg fokuserer på gaming. Jeg ligger faktisk stadig treer. Jeg ligger faktisk treer. Jeg kan sige, jeg har tre skadede geder her. Det er lidt ubehageligt. Men jeg ligger sgu treer. Jeg har ikke sat holdet i 100 år. Det har jeg ikke startet, jeg er selvfølgelig stadig nummer 1, men altså, jeg ligger stadig 3, selvom jeg ikke har været oppe og stået, så det synes jeg er fint nok. Men ja, vi kommer sådan rigtig tilbage holdet.dk, VM. VM, det er ligesom, det genstarter fodboldkanalen, og det genstarter også ligesom holdet.dk, ikke? Og så er vi klar til den nye Premier League, og så videre, alt det der, ikke? Holdet.dk skal tilbage på kanalen, og så skruer jeg lidt ned for min gaming, så vi kommer tilbage. Holdet.dk er pisse lækkert. Og jeg tænker, må det være, jeg har ændret lidt på mit hold lige nu. Jeg har tre fra Sydkorea og så videre. Men jeg tænker, at vi kommer til at køre en ny stil på hold. Jeg tænker, at VM-hold, jeg laver kun et hold til VM. Jeg tænker, at vi fjerner helt ordet. Der er jo mange dage tilbage, man kan nu ændre sig. Men jeg har tænkt virkelig på det her. Fjerner alt sammen. Jeg har tænkt, at vi skal virkelig prøve noget nyt. Formation. Og jeg skal spille den her funktion. 4-5-1. Kun én angriber. Så tænker du, hvad fanden sker der? Hvorfor kun én angriber? Hvad foregår der? Hvad sker der? Hallo? Gutter, I ved jo, i FIFA, så spiller jeg jo Teama jo. I FIFA kører jeg jo Teama. Du ved, så kører jeg Real Madrid Teama, Brasilien Teama, United Teama osv. Og jeg tænker, man kunne godt køre for eksempel Real Madrid til, man kunne være rigtig varmt her på et hold, hvor du så har Real Madrid med, så kunne du have Benze, du ved, ikke? Så kunne du have Benze og alle mulige på mål, så kunne du have Couture, så ved, så kunne du rigtig stå. Jeg ved ikke, om man har råd til Real Madrid til, men det er for det fucking dyrt, der har været, ikke? Det er virkelig, virkelig dyrt. Det er som at have været værd, der har været, ikke? Man kunne være rigtig, rigtig ramt den, ikke? For man virkelig skulle støde. Så kunne man have Vinicius altså også angriber, hvis man lige kører en anden formation her, ikke? Så man har Vinicius for eksempel her, hvor den henne? Brasilien, så kunne man have Vinicius op i angrebet måske. Hvis man kører 4-4-2, det kunne også være varmt, men jeg tror ikke, man har råd til at ramme det til, for det er simpelthen for dyrt, så kan man have noget forsvar, ikke? Forsvar, så har du jo en, militær, og så skal du have skal du over i Tyskland, og så skal du have Rudiger for eksempel, ikke? Forsvar, han er faktisk ikke så dyr Rudiger. Ja, det er faktisk ikke. Men jeg tror ikke, at man har råd til Real Madrid Teama, hvis du forstår mig. Det tror ikke, man har råd til. Vel, det bliver nok for dyrt Real Madrid, der ved ikke. Hvad så med i Frankrig? Hvad har de egentlig forsvar der? Mendy? Spiller han overhovedet Mendy? Det ved jeg faktisk ikke, om han gør. Så ja, det har man nok ikke råd til, det her Real Madrid. Hvad med Frankrig midtbanen? Så er man ude i noget. Kan man vinde gar her, faktisk? Det kunne man måske godt. Ja, det er faktisk, prøv at se, det er faktisk lige før, den lykkes, ikke? Hvad har Real så ellers på midtbanen? Så er det Kroos. Må det ikke Kroos? Han er ikke vitaret for Tyskland, så er han det midtbanen? Er han det, Kroos? Ja, det må han så være. Kroos, det er jo ikke så godt. Han er ikke på den anden mere, Kroos. Det er ikke så godt. Så er det Modric for eksempel. Okay, det kunne man jo godt. Modric. De er vel med, hvad hedder det, Kroatien, ikke? Hallo? Ja, hallo her, Kro, det er sådan der, med K selvfølgelig, Modric, Bob. Okay, det kunne man faktisk godt, man kunne faktisk godt køre i en fuld realteam her. Det kunne faktisk være benegalt. Det kunne det faktisk. Hvad har de sådan mere nede i forsvaret? Her med død, så er der Carvajal, Spanien, ham kunne man så tage i forsvaret her, hvor han henne, Carvajal. Så har man næsten råd til det, hvis man lige, rykker rundt på et eller andet. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig vildt. Det kunne faktisk være ret vildt, det her Real Madrid til, men det er ikke det, vi skal. Det var ikke det, jeg skal. Det kunne være rigtig fedt, det her. Det mener jeg seriøst. Det kunne være rigtig, rigtig lækkert. Det kunne være rigtig, rigtig fedt, det her, faktisk. Men det er ikke det, vi skal. Vi skal noget andet. Vi skal køre. Det måske gælder det. Manchester United team, baby. Vi skal køre kun United-spillere, og så kan det godt være, at jeg kan aldrig afsløre mod dem. Det kræver jeg jo ikke med, så den kan vi ikke køre. Men det kan også godt være, at for eksempel at Rashford kommer med, ikke? Og så videre. Men der er jo kun én angriber, og så er det altså Mr. Ronaldo på toppen.
Så vi starter med. Målmanden kan afsløre, målmanden er Kasper Schmeichel, fordi at... Ja, hvem skal ellers have på mål, ikke? Du ved. Det bliver Schmeichel på mål, det gør det. Det er Schmeichel på mål, det er så den eneste ikke-United-spiller, der kommer på. Jeg har sådan styr på resten. Skal vi se det, gutters? Sådan her. Så kører vi på midtbanen. Midtbanen, ind med Bruno, selvfølgelig. Bruno, han giver sig selv på midten, det er klart. Vi kører fuld United-team, så har vi Danmark, der er der en United-spiller. De skal spille United, medmindre det ikke kan lade sig gøre. Vel, Eriksen, okay. Og så går vi over i Brasilien. Brasilien midtbanen, der er der Casemiro. Og så er der enten Fred eller Anthony. Jeg ved ikke, hvem der kommer til at spille fra Brasilien. Men nu kører vi lige sådan her umiddelbart. Så har vi Ronaldo, Bruno, Eriksen, Casemiro, Anthony. Lækker, lækker, lækker. Og så går vi ned i forsvaret. Ned i forsvaret. Hvem har vi der? Der har vi... Maguire. Okay, vi tager lige... Okay. Der har vi... Ned i forsvaret, der har vi... Portugal først. Portugal. Der har vi... Hvad hedder han? Dalot. Jeg ved ikke, om Dalot han spiller. Det kunne godt være, men det kan godt være, at det er nogle mens på venstre, og så Cancelo på højre. De er det nok. Men må ikke, at han får noget spilletid. Dalot også. Dallo dernede. Og så går vi altså over i England. England, baby. Hvor er det henne? Jeg skal lige tjekke pengene også, du ved. Jeg har ikke ubegrænset penge. Pengene. Sjov. Og Maguire. Jeg tror faktisk, at da jeg lavede den sidste her, der fjernede jeg Maguire. Beholder Sjov. Jeg tror, at Sjov spiller venstre bak. Der er Chilwell, jeg tror Shaw er foran Chilwell, det gætter jeg på. Jeg tror ikke, han spiller Trippier på venstre. Det tror jeg ikke, han gør. Det tror jeg ikke, han gør. Og så skal vi over i Argentina. Der er der Martinez her. Jeg ved ikke, om han spiller. Lisandro Martinez. Boom. Jeg blev faktisk nødt til at fjerne Anthony her. Det er jo rigtigt. Jeg blev nødt til at fjerne Anthony. Det er rigtigt. Fordi jeg ved ikke, om han spiller. Og så videre, og så må vi have Maguire ind her igen. Okay. Så det er sådan en forsvar at se ud her, og det kan faktisk godt være, at jeg skulle spille den her. Ja, det tror det var sådan her, jeg spillede, var det ikke det? Jeg tror, det var sådan her, jeg spillede. Jo, det var det. Og så midtbanen nu. Oh, fuck, hvad det, jeg gjorde? Jeg har lige glemt det. Jeg ved ikke, om jeg droppede Maguire. Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Og hvem har jeg så nede i forsvaret? Hvem har United i forsvaret? Så er der Malasia, men jeg ved ikke, om han spiller Malasia. Gør han det? Shit, mand. Hvad var det nu, jeg gjorde? Okay. Så har vi Brasilien. Så Brasilien, der har vi Brasilien midtbanen, ikke? Brasilien midtbanen. Der er der jo Carsten. Der er der jo... der er jo Anthony. Eller måske Casemiro. Casemiro er inde. Ikke? Men fanden var det, jeg havde nede i forsvaret? Jeg har Dalot, Martinez, Shaw. Hvem har de ellers? Så er der ikke... Så var der Varane. Der står ikke, han er skadet herinde i hvert fald. Men jeg ved ikke, om jeg har råd til Varane. Så Varane giver sig selv. Han spiller selvfølgelig ikke for Frankrig, det ved vi. Varane der nede i forsvaret. Så er der 5.000 tilbage. Spørgsmålet er, om jeg ikke skal have en mere nede i forsvaret nok. Ikke... Fordi på midtbanen, den vi får på midtbanen, den bliver lidt ostet. Men hvem har vi så mere nede i forsvaret, i United forsvaret? Hvem har vi der? Fuck, hvor var det nu, jeg havde. Ikke, fordi på midtbanen, se her, vi skal have en billig midtbane. Meget billig midtbane. Og der er altså kun ham her, Maibri, som er United-spiller. Og så har vi 3 millioner tilbage. Jeg tror altså, måske Casemiro ryger ud. Og så Brasilien Anthony er billigere. Og så er der 4 millioner tilbage til Maguire. For jeg tror, Maguire han spiller England. Forsvar Maguire. Men han koster lidt mere. Her Maguire. Der er kun en angriber her, fordi Martial spiller jo ikke. Der er ikke noget Sancho, Rashford er jo ikke på det her. Når du går op i angreb her, England, der er der Kane, Foden, Sterling, Tony, Saka, Abraham, Grealish og Bowen, der lige er med lige nu.
Så vi har 300.000 for meget. Så jeg ved det faktisk ikke, hvem vi kan få ind på den midt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg gjorde det sådan her. Nu har jeg lige lukket ned. Så er der Anthony her, og så der, skal vi have en United midtbane. Brasilien Anthony, han var, hvor meget var han midtbanen? Casemiro, han var 5 millioner. Casemiro. Han var 5 millioner, så har vi 1 million for meget. Så kan vi fjerne Schmeichel på mål, og så kan vi få en anden målmand ind. Alle klubber. Jeg kan ikke få en United midtbane ind. Kun målmand, jeg har råd til. Og så, så bliver det lidt mere Oliver Christian fra Danmark, ham kender jeg ikke engang. Så bliver det lidt mere baby, og Matthew Ryan, ikke? Så bliver det, kan du se, bliver lidt mere baby på målet, ikke? Kan du se, det bliver lidt baby. Det gør det, ikke? Så ja, men jeg tænker United team, det tænker jeg, at det kan vi godt køre. Det tænker jeg kunne være giga nok. Men jeg havde smag på sig. Lad os lige slå hovedet blød. Fordi jeg havde Schmeichel. Mål. Jeg havde Schmeichel. Ikke? Nu fjerner Maguire. Han er dyr jo. Hvor er Shaw henne? Hvorfor har jeg ikke Shaw henne? Forsvar. England. Hvorfor har jeg ikke Shaw henne? Der er Shaw. 4,5. Okay, Casemiro ud. Casemiro ud. Og så Maguire ind. Fuck. Maguire så her. Kan vi få en i stedet for Anthony? Har vi en en ny egen midtbane? Lad os lige se, hvad er der på midtbanen. Ikke? Hvad er der på midtbanen? Ikke? Hvad med... var det Fred, jeg havde inden så? I Brasilien? Det tror jeg, det var. Nej, Fred er også for dyr. Fuck. Nå ja, så kan vi tage Maguire ud her. Så kan vi tage Fred ind, og så Maguire ud. Sådan der. Ikke? Jo, sådan der. Ind med Fred. Nej, så Fred, så ind med Anthony. Ind med Anthony her, ikke? Og så har vi 4 minutter tilbage. Og så er det nok Fred, medmindre vi kan slå hovedet i blød og finde et eller andet til 4 millioner United miss. Der er for eksempel forsvar Malaysia, hvor han henne, Holland. Der er jo forsvar her, Malaysia, hvor han henne, til 3 mil, Malaysia. Måske i stedet for en Dalot, men altså, prøv at se forsvar her. Der er Dumfries, Van Dijk, jeg tror også, at Blind han spiller for over Malaysia, det tror jeg, han gør. Ikke, det tror jeg, han gør. Det er jeg sådan set 100 på, han gør. Det er jeg sådan set 1000 på, han gør. Og jeg tror, at Dalot skal nok spille, selvom han måske ikke starter ind, så tror jeg nok, at Dalot skal spille. Er der også 5 udskiftninger, ikke? Dalot her. Så har vi 4 midt på midtbanen. 4 midt på midtbanen eller forsvaret. Hvem har United på den fucking midtbane, ikke? Der er Anthony, Eriksen, Bruno, Fred, nej, så er McTominay, Gudnik. Så det kan godt være, at vi så skal her Brasilien, og så ind med Fred. Ja, det ser nok rigtigt ud. Ikke? Jeg kan ikke få Casemiro ind. Jeg vil rigtig gerne Casemiro ind, men så skal vi finde 1 million. Så skal vi for eksempel smide Maradon ind, og så skal vi have Malaysia nede i forsvaret for eksempel. Holland, og jeg er ikke sikker på, at han spiller. Hvor er Malaysia hen? Holland. Hvis der er nogen United-spillere, som jeg er, hvad hedder det, som jeg ikke rammer, så sig lige til, ikke? Men det kunne jo sådan set være udmærket det her, ikke? Det kunne jo sådan set være okay, synes jeg. Bruno Eriksen, det kan godt give nogle kasser, jo. Ronaldo kan jo også godt brænde den af, det ved vi jo, ikke? Casemiro må ikke, han spiller. Fordi at United, hvor er England? Altså prøv at se England her. England. Ikke? Så hvor er United spillerne? Der er Maguire. Jeg tror Maguire spiller 100%. Jeg tror også at Shaw spiller 100%. Men der er jo ikke flere United spillere, vel?
Det svømmer ikke United-spillere. Det gør det ikke. Dean Henderson på mål. Han er godt nok ejet United, men ja. Jeg havde gjort det på en anden måde her, hvor jeg havde... jeg er rimelig sikker på, at jeg havde Maguire i forsvaret. For dig, prøv at se her. Hvis vi nu lad os lige se, at vi fjerner hernede. Lad os lige se, at vi fjerner hernede, ikke? Og så vi spiller nede... lad os lige fjerne Casemiro her. Og så vi skal spille her tre angriber. Du kan jo ikke finde tre United-angriber. Der er jo kun Ronaldo. Rashford er ikke med i spillet lige nu. Martial er der ikke. Anthony er midtbane. Anthony er midtbane. Ilanka er der ikke. Ja. De er der jo ikke. Ja. Så du kan kun spille, hvis du skal spille United-holdet her. Du kan kun spille med én angriber. Du kan kun spille med én angriber. Det kan du kun. Og vi bliver nok nødt til at tage... hvor han henne hernede? Nok nødt til at tage Dalot. Vi er nok nødt til. Han er nok ikke først til at være ham, han er også god bedste bakke. Vi er nok nødt til at gøre det her. Så har vi tre Portugal. Det er da også meget giga. Det er da også meget giga. Skal vi så tage Maguire? Hvor er Maguire henne? England. Maguire er gulden. Maguire, og så, hvem var så den sidste? Var det så, ja, vi har Maibli herover. Jeg ved, altså, jeg ved ikke, om han spiller for Tunisien. Det kan godt være, at han gør det. Hvem ved, om han spiller for Tunisien? Hvem fuck ved det? Alle klubber, forsvar, kun spiller, jeg har råd til. Dani Alves, Jens Stryger Larsen. Hvad var det, vi havde? Der er jo Malaysia jo, ikke? For Holland, men jeg tror også, jeg kan spille Holland. Tror du det? Tror du, jeg spiller? Hvor er henne der, Malaysia? Men så har vi 500.000 mere. Hvad koster Casemiro? Jeg mangler altså lige lidt mere, ikke? Prøv at se her. Okay, hvor er den henne? Brasilien. Midtbane. Casemiro koster lidt mere end Anthony. Casemiro koster lidt mere end Anthony. Og Varane, var han 4 mil i vores lager? Frankrig. Han er 4 mil i vores lager, Varane. Fuck. Du kunne godt tænke mig at tage Malaysia ud, og så ind med Varane. Det kunne godt give noget... Det kunne godt give noget missekært her, ikke? Men så skal vi måske tage Dalot ud, og så 4-4... Ikke 4-4-2, jeg har jo ikke... så har jeg ikke... Og så skal vi have en United midtbane til 3 mil. Det ved jeg ikke, om vi kan finde. Det tror jeg ikke findes. Gør det det? En United midtbane. Mathias Jensen, Daniel Vaz. Nej, vel? Det findes ikke. Det tror jeg ikke, det gør. Det ser svært ud. Men og vi kan heller ikke prøve at se. Lad os se målmand. Lad os se, hvad har vi af målmand, alle klubber. Skal vi se, hvis vi giver på en målmand, der er billigere end Schmeichel, så er vi nede i noget... Så er vi nede i lort, ikke? Altså, det, hvorfor det her er, hvad han er stadig med at spille. De skal lige opdatere, ikke? Så er der Rønner over, ikke? Så er der en eller anden serbisk målmand her. Det går jo ikke. Kroatisk gedehams her. Matt Turner i USA. Jeg ved ikke, om der står. Vel? Så jeg tænker, vi kan ikke gå på kompromis med Schmeichel, vel? Det kan vi ikke. Jeg tror, vi skal altså have 5 i bagkæden her, ikke? Så vi må tage, vi må sgu tage Malaysia ind her, forsvar. Det må vi gøre, Holland. Vi må gøre, jeg spiller nok ikke, men det er det, der giver mening. Så har vi Schmeichel, Martinez, Maguire, Shaw, Varane, Malaysia, og der lover lidt mere. Maibri, Anthony, Eriksen, Bruno, Ronaldo. Jeg tænker, at det er sådan her, vi holdt ser. Så starter vi med at køre fuld United. Anfører, det må så være Ronaldo. Så må, må vi så sætte hele butikken på, at Ronaldo han fyrer den af. Ikke? Så må han ikke Martinez, Maguire, Shaw, Varane, Malaysia, Maibri, Anthony, Eriksen, Bruno.
Hvad tænker I om UI-teamet? Jeg tænker, det kunne godt være giga nok. Det kan godt være, vi skal rykke lidt rundt. Det kan godt være, at Maguire skal ud og så ind med et eller andet. Det kunne godt. Hvad nu hvis man siger Maguire ud? Og så forsvar ind med Dalot for eksempel. Hvor han henne? Portugal. Hvad koster Dalot? 3-5. Så har du altså mulighed for at smide Anthony ud, og så kan du sige på midtbanen, så kan du sige Casemiro i stedet for. For jeg ved ikke, hvor meget han kommer til at spille. Jeg kunne gå ud fra, at Casemiro er første valg. Og så om Fabinho. Prøv at se, hvor meget mere han koster. Han koster meget mere. Det kunne man også sige her. Det tror jeg er bedre. Det tror jeg er bedre, det her. Fortsæt. Så har vi Maguire ude. Maguire kommer til at spille 100% jo nede i forsvaret. Ja, det gør han jo nok, Maguire. England kommer også til at holde buret rent. Ja, så det kan godt være, det er det her, vi gør. Ja, det tror jeg, vi gør. Okay, sådan her. Det tror jeg. Jeg tænker, at vi kører United-teamet. Så har vi lidt blandet. Blandet landhandel. Og så, efter som holdene så ryger ud, så skifter vi så. Så tager vi så sådan nogen ind, som ikke har med noget med United at gøre. Men altså, det her det er det mest United, jeg kan gøre. Kun én United, han kan være med i spillet. Der er ikke nogen Sancho. Der er ikke nogen Rashford. Hvis Rashford kommer ind, men han kommer ikke til at spille. Altså, det er Kane, det er Foden, det er, hvad det er. Ikke? Jeg ved ikke, hvor meget Anthony får spillet. Det er altså, de har Neymar, de har Vinicius, de har Jesus. De har Rafinha. Jeg tror nok, han skal spille Anthony, men han kommer til at være en skifter, ikke? Men det gør heller ikke noget. Jeg tænker, det kunne være en sjov vinkel at køre på holdet. Med de her gutter her. Og der er jo ikke nogen faceliste med holdet.dk, hvordan det kunne se ud der. Men det kunne måske anføre herfra. Måske køre fuld Real-spiller, fuld Barca-spiller, fuld Liverpool-spiller. Det kunne også være interessant. Det har jeg ikke sejlet med. Så kunne man så have Darwin Nunes og så videre ind. Så kunne have Van Dijk, Trent og hvem man ellers kan finde, du ved, ikke? Så kan man så have Fabinho ind. Jeg synes, at det her, som vi gør, ærgerligt selvfølgelig, at vi ikke har det rære i målet. Men hvad fanden skal jeg gøre ved det? Gå amok. Goddags. Det tænker jeg, at vi gør. Så har vi Maipri hernede, som vi simpelthen spiller, ikke? Og hvis han ikke spiller, så tager jeg... tager jeg sydkoreansk misse ind, tager Kang ind lige ind i stedet for, det er min, ja, ham tager ind i stedet for, ham her, han er giga, ikke, han skal også være inde i giga, ham her, ikke, prøv at se her midtbanen, prøv at spille af råd, så tager man til ham her, Kang ind lige, han er giga, han sparker, han flækker den ind, ikke, så kan man tage ham ind i stedet for, i stedet for mig, Brie, ikke, du ved, men nu kører vi jo nogle egne ting med, det synes jeg, vi gør, det må jeg sige, det synes det er lækkert det her, det synes jeg er fandme grineren, fuld United, babbe, på drengen. Det synes jeg, vi gør. Lad os starte med den her. Husk at join ligaen. Draxil selvfølgelig. Comeback til hold.dk. Starter om 18 dage og 2 timer. Så er vi der. Husk at join ligaen. Draxil på 246 med. Det er jo fint. Det er ud af 9.000 hold. Så det er jo... Ja, det er jo... Det er jo giga. Så ja, nu skal vi bare have det, vi skal have nu på holdet her. Vi skal have... Jeg kan lige så godt sige, som det er. Vi skal have Eriksen Masterclass. Vi skal have... England på toppen. Lad os få noget engelsk ren bur. Maguire måske skurer på hovedet. Jeg håber, at Martinez spiller. Varane Masterclass. Håber, at Malasia spiller. Spiller mig, Anthony. Spiller han. Bruno og Ronaldo. Masterclass. Et eller andet. Ikke? Og ellers må vi lige rykke lidt rundt. Så må vi lige rykke rundt. Det kan vi skal have Dalot ind eller et eller andet. Men det synes jeg, det vi gør. United-teamet til VM. Og når de der gutter så ryger ud. Så finder vi så på en anden. Hvad synes du om UI-teamet? Jeg synes, det er pisse lækkert. Vi ses godt.